Det er en mørk og stormfuld aften. I den sneklædte hytte dybt inde i den mørke skov har Jan og Jannik smidt en frisk knude i kaminen. Fyld gløk op i glasset og vil nu læse næste del af julemandens lille hjælper. Glædelig 4. december. Så er det blevet den 4. december. Justins synsvinkel. Tankerne var talrige i mit hoved. Jeg skulle på den første date med en anden pige, som jeg overhovedet ikke kendte i forvejen. Jeg kunne snilt have valgt mellem mine veninder, som jeg kunne bruge tiden sammen med. Det er blevet din tur. Var det klamt? Ryk ind et skridt frem. Var han klam? Kom, jeg kunne bare have valgt en tilfældig en af mine veninder. Ja, ja. Totalt turnus. Kom, ja, bing, bong, bing, bong. En ud. De er ret sikre på, at de mest hænger ud i nærheden af mig, fordi de er villige til at... De vil gerne sutte mig. De vil gerne sutte mig hårdt. Jeg kunne snille valgt mellem mine veninder, som jeg kunne bruge tid sammen med. Jeg var måske lettere vanvittig, at jeg sprang direkte ud i en date med en vild fremmed pige. Men måske var det det, der skulle til for at lette på min hjertesår til at glemme alt om Selina. Jeg nød de varme stråler fra bruseren, der masserede mine skuldre. Jeg havde været ret anspændt i sidste lange stykke tid, men nu følte jeg endelig, at jeg kunne slappe mere af. Justin! Det høje kalden fra min mor fik mig til at rette mig let. Det er ligesom om alle scenerne med hans mor starter som sådan en pornofilm. Skide irriterende. Ja. Fik mig til at rette mig let op i bruseren for at lytte bedre. Det er skide irriterende. Ja. Det er skide irriterende. Det vil jeg ikke have. Nej, det er ikke. Nej, det er ikke sjovt. Det er ikke fedt. Nej. Det er ikke fedt. Stop med det. Det er ikke sjovt. Ja, råbte jeg tilbage og slukkede for bruseren. Han står og spuler sit røvhul. Ja. Ja. Retter sig lige sådan op. Ja. Tager bruseren op til øret. Ja. Åh, oh, for satan. Åh. Ej, der er blod på gulvet. Hvad der før? Men det er over i den anden side. Ja, ja, ja. Hvordan kan det? Ligesom om det kom ud af den anden. Det kom ud af den anden. Jeg spulede mig det, men det kom ud af den anden. Hvad fanden? Hellere spulede det tilbage. Det skulle jeg ikke. Det er ikke særlig godt. Jeg råbte jeg tilbage og slukkede for bruseren og begav mig ud af badet og rakte efter et dejligt stort håndklæde fra håndklædehylden. Skal du have bacon og røræg til morgenmad? Yes. Både Ryan og Khalil takker ja til det. Dine venner har sagt ja. Ja, ja, ja. Du vil gerne passe ind, ikke? Ja, præcis. Jeg smilte svagt over det ret dukkede spejl og tørrede med let hånd hen over spejlet. Og kun, ja, åh, det hader jeg. Åh, det er det værste, jeg ved. Det er, når folk, de... Gør sådan. Når de tørrer det af. Ja, fordi at det laver streaks, ja, på ruden. Ja. Det skal man ikke gøre. Jeg har engang på mine forældres spejl derhjemme, der havde de sådan et kæmpe stort spejl der, ja, til Esbjerg. Ja. Der har jeg skrevet, I know what you did. Ja, ja. For sjov. Ja. Og så endte det med at bare være der. Nå. Sådan i et år eller sådan noget, før det gik væk. Ja. Hver eneste gang, det blev dukket til, så kunne man lige se sådan en ekstra sådan fedtet kort linje. Ja. I know what you did. Jeg har bare haft min finger på røven. Jeg har gjort et eller andet, der har gjort det. Spejlet var bare sådan, der ekstra... Perma. Ja. Perma destroyer. Ja, det. Men det, man skal gøre, man skal tage hårtørren. Ah. Og så ud det væk. Ah. Det går sygt hurtigt. Ja. No streaks. Ja, det er smart. Ikke håndklædet heller. Nej. Juletips. Juletips med Jan og Jannik. Yes! Jeg kunne pludselig ikke lade være med at smile til mig selv i spejlet med mit dryppende hår. Det var faktisk en ret rar følelse, at jeg følte en del af glæden var kommet tilbage til mig. Ja, det var helt sikkert om tanken på julet, der gjorde udslaget. Ja. Remember feelings? Remember feelings? Hvor kommer de her følelser fra? Hvor kommer de her følelser? Hvad er det for en mærkelig følelse? Jeg kan mærke noget. Det lyder helt fint, mor, råbte jeg igen. Døren gik ind fra soveværelsedag, så der havde været en tydelig, da hun havde været inde på mit soveværelse. Når døren gik ind fra soveværelsedag, ja, og hun er ligesom kommet ind. Ja. Jeg tørrede mig godt på kroppen og knuppede godt i hår. Ikke så hurtigt. Hvorfor? Læste langsomt. Jeg tørrede mig godt på kroppen og knuppede godt i mit hår, så mit hår stod ud til alle sider. Yes. Jeg svang derefter håndklædet om livet på mig selv og åbnede derefter toiletskabet og fandt min Gillette gel frem. Og en helt ny skraber. Hvad skal han barbere, Jan? For nok kunne jeg lide den anelse skæg, jeg nu havde. Men jeg skulle ligesom på en helt ny date med en helt ny pige i dag. Ja, så kunne jeg godt tillade mig at gøre mig lidt umage. Nu kommer noget, du ikke kan lide, Jan. Med mig selv. Jeg tørrede spejlet yderligere. Så jeg kunne se bedre og greb gjælden og sprøjtede en del ud i min håndflade
og fordelte det ind i hænderne, og begyndte at fordele det på kinderne. Hagen. Nå, det er ansigtet, han skal barbere. Ja, nå. Det er ikke hans cheeks. Nå. Spread it on my cheeks. På kinderne, hagen og på overlæben. Jeg kunne ikke lade være med at betragte mig selv i spejlet med et lille grin, mens jeg skylede mine hænder. Du ligner julemanden, mumlede jeg med et lille grin. Og greb ud, du ligner julemanden. Du ligner julemanden. Du ligner julemanden. Du ligner julemanden, mumlede jeg med et lille grin og greb ud efter mine skraber og satte proppen i håndvasken og lod den fylde sig med vand. Mm. Jeg dyppede skraberen i vandet, inden jeg roligt kørte skraberen i fint strøg hen over min højre kind. You better watch out, sang jeg pludselig stille. Ja, jeg vidste ikke, hvad det var, der fik mig til det. You better not cry, sang jeg videre, mens jeg på skift skrabede barberskummet af mine kinder og hage. Det er så fucking godt, det her, Jan. Det er helt vildt godt. I'm telling you why. Hvorfor er det så godt skrevet? Jeg ved det ikke. Hvorfor er det så fucking tight? Det er helt vildt godt. Det er fucking tight. Jeg pausede min sang for sekunder, for at skylle min skraber i vandet, inden jeg lod den køre stille ned over min venstre kind i fine strøg. Santa Claus is coming to town. Santa Claus is coming in you. In you. On you. In you. In you. In you. In you. In you. On you. I dig. På dig. I dig. På dig. I dig. På dig. I dig. I dig. På dig. I dig. På dig. Jeg skal lige. I dig. På dig. I dig. På dig. I dig. På dig. På mig. Det er for at grine det, men hun ikke helt ved, hvad det betyder. Ja. Hun ved ikke, hvad det er, hun siger. på mig. Okay. Sang jeg stille, og kunne ikke lade være med at grine lidt efterfølgende over, at jeg ligefrem havde stået og sunget et par linjer af en skide julesang, mens jeg barberede mig. Tænk, at Julie, en tjener fra en café, kunne have så meget indvirkning på mig. En simpel tjener. En simpel tjener. En helt almindelig, super fucking lækker ubegavet, tjener. Ubegavet, dum, klam tjener fra en café, kunne have den indvirkning på mig. Arbejderklasse, skravl. Jeg er kun interesseret i hende, fordi jeg synes, hun er lækker. Men hendes arbejde er klamt og dumt. Jeg blev færdig og begav mig ind i soveværelset og satte mig på sengekanten og åbnede mit håndklæde i livet og greb ud efter de sorte boxershorts, som jeg havde lagt frem på sengen sammen med alt det tøj, jeg skulle have på, inden jeg havde gået i bad. Man kommer lidt for langt ind i værkstedet. Ja, det gør jeg. Det kan man. Dybt inden. Vi står og helt nede og siger Titanic og skovl og kulder. Kom så! Nej, det er for langt ind. Ja. Jeg tog min boxershorts på og kunne ikke lade være med at betragte den lille porcelænsnisse på sengebordet. Den havde stået der siden i går, da jeg kom hjem og gik i seng. Tro mig, jeg havde seriøst fået et chok, efter som jeg helt sikkert ikke selv havde placeret den der, men også fordi, at det var gået op for mig, at det faktisk var en af de mange nisser, som min mormor faktisk samlede på. Det var den, hun, det var den eneste, hun manglede. Ja, hun døde på toppen af pyramiden. I jagten. Dybt inden i pyramiden, hvor hun kun manglede den ene. Så var der pludselig en skorpion, der hoppede frem. Kass! Lige i hendes dårlige arm. Ja. Hun kommer til at træde på en lille mursten, der giver efter. Siger det. Yeah. Mormor siger, åh! Så kan du løbe sådan en rullesten, der følger efter hende. Hun når lige at skrive en sms, hvor der står, find den sidste nisse. Find den sidste nisse. Og så nogle koordinater. Ja. Og så nogle emojis, hvor det ligner, hun er blevet kørt over stenen. Emoji, pyramide, sten. Ja. Og så flad farmor. Flad farmor. Flad farmor emoji. Åh, oh, ja. Ja. Flad farmor. Kæft, det er dumt. Åh, oh, kæft, hvor er det dumt. Ja. Hold nu, det var langt ud. Ja, det var fandme. Ja, det var en af dem, hun samlede på. Jeg huskede faktisk, at jeg samlede det. Jeg kunne lade de nisser være hos mine bedsteforældre. Lad dem være.
sejler. Du forstår ikke, det er arken. Så er alle nisserne. Jeg mangler en. Så kan vi evigt liv. Jeg synes, jeg kan sætte dem oven på hinanden. Ja, ja. Og lave den der fucking jødestav for Indiana Jones. For evigt liv. Den er for Raiders. Jeg kan lave den der. Nazisterne kommer og tager den. Ja. Så skal der fandme bare smeltes nogle ansigter, det kan jeg godt lort for. Og få åbnet arken. Hvis så går du tror, ned, at du smelter ansigtet til de der Just Bieber-koncerter, så skulle du bare fucking se. Jeg skal bare have arken, og så går jeg direkte ned i bingo-klubben og åbner den lige direkte op i fucking ansigtet på garden. På garden, den fucking luder. Den fucking luder. Så bare se ens ansigt smelte fuldstændig. Hey, garden, hvor det gik her. Kan jeg få lige kigge her? Det er sindssygt. Ja, okay. Nå! For satan. Oh. Jeg var lige ved at kaste op der. Det går nok den 4. december. Ja, for sasse, mand. Jeg huskede faktisk, at jeg så bare næsten tit kunne lade det næste være hos mine bedsteforældre. Så jeg legede tit med dem, uden at de opdagede mig. Jeg fik vist nok smadret den næste eller to, men heldigvis fik jeg ikke ballade for det. Så det var egentlig ret sjovt. Lige der. Ja, hvad har du? Undskyld, hvad har du? Det er fint nok. Nej, det er fint. Det er også kun den eneste i universet. Kommer nok bare aldrig nogensinde til at møde nogen rumvæsener, det er også bare fint. Ja, okay. Ja, videre, Jan. Kom så, vi skal videre. Altså, det var egentlig ret sjovt, at lige den nisse lignede en af dem, min mormor havde. Måske det havde bare været min mor, der faktisk havde placeret den her, bare for at få mig julestemning. Det var til trods, hvor jeg havde frabedt hende om at pynte op herhjemme. Men sjovt nok generede det mig ikke så meget. Selvom det måske så lidt sjovt ud, at alt hvad jeg havde af julepynt i mit store hjem, var blot en porcelænsnisse på sengebordet. En misteltæn i loftet nær sengen. Min gamle piberensernisse og gamle krammerhus på det andet sengebord. Det var alt. Jeg kan helt godt lide det der med, at han sådan langsomt får mere julepynt ind på sit værelse. Ja, det er faktisk det er ret god detalje. Når jeg bortset fra den lille julebjælle nede i stuen, som min mor påstod virkede. Ja, jeg kunne altså ikke høre den ringe. Sært faktisk, nu hvor jeg tænkte over det. Nå, han har sådan lidt... Han kan godt huske det der, ja. Jeg fik resten af mit tøj på og gik ud for at style mit hår og få lidt smykker på, inden jeg begav mig nedenunder for at få noget morgenmad. Jeg glædede mig allerede til daten med Julie. Efter morgenmaden og hygge med min mor og et par af vennerne, sad jeg i stuen og syntes kun, at tiden kunne gå alt for langsomt. Jeg blev ved med at se på mit Rolex, for at tjekke, hvad klokken var. Selvfølgelig er han Rolex. Ja, ja. Temmelig deprimerende, faktisk. Dum Rolex. Jeg blev med at kigge på uret inde i min Jaguar. Sad bare inde i min Jaguar og kigge på uret. Dum Jaguar-ure. Du var hurtig nok. De sagde ned ved forhandlerne, at du var hurtig. Du var en hurtig bil. Hvorfor går du så langsomt? De sagde, når du sidder i den her bil, ikke? Tiden den flyver bare. Og det passer ikke. Det passer ikke. Min mor sad og læste i en roman, men jeg kunne da mærke hendes blik på mig nu og da. Justin, sagde hun med et suk. Jeg så straks på hende med et undskyldende smil. Hvad? Spurgte jeg bare dumt. Hun sukkede yderligere og lagde bogen på sofabordet. Er du nu sikker på, at det er en god idé at kaste dig ud i et date allerede nu? Du er jo så sårbar for det meste, spurgte hun stille. Jeg smilte svagt og nikkede. Du har ret, mor, men jeg kan virkelig mærke, at der er noget særligt anderledes over Julie, udbrød jeg febrilsk med et stort smil. Min mor så på mig med løftet øjenbryn. Jamen, du kender hende jo ikke, svarede min mor med et svævende spørgsmål. Ligesom sådan er blevet fortryllet. Ja, ligesom om, at du er blevet... Virker meget interesseret i hende her. Snodet om, om hendes lillefinger. Ja, ja, der er et eller andet. Ja, sådan noget. Jeg kunne ikke så svært. Jeg elsker hende bare, okay? Ja. Mor, jeg elsker hende. Jeg elsker hende. Det er et julemirakel. Mor, det er et julemirakel. Jeg grinede svagt og rystede på hovedet og så min mor med et smørt smil. Ja, det er underligt, ikke? Men hun har en særlig indvirkning på mig. Ja, hun virker nærmest som trukket ud af et eventyr, forklarede jeg opstemt. Min mor grinede kort, mens hun rystede hurtigt på hovedet. Du er ikke rigtig klog, Justin. Hvordan kan du sige sådan om fuldstændig fremmed pige, som du slet ikke kender? Spurgte min mor med et sarkastisk smil. Jeg trak på skuldrene og smilede svagt og rystede kort på hovedet. Jeg ved det ikke.
men der er bare noget særligt over hende. Hun er bestemt ikke som de fleste piger, som jeg har kendt før eller kender til nu. Hun er anderledes. Han prøver på at fortælle hende udviklingshemmet. Ja. Mor, hun er tyk. Hun er... jeg ville have sagt tjener. Nå, okay. Svarede med et stort smil. Min mor nikkede blot. Aha, og hvad skal I så på daten i dag, om jeg må spørge? Spurgte hun, er blevet til hende der fra Thomas og Tim. Om jeg må spørge? Om jeg må spørge? Spurgte min mor med et stramt smil. Ja, jeg forstod det godt på en måde af min mor, og hun havde garanteret kun sine betænkeligheder, netop for at beskytte mig mest muligt. Tja, Julie insisterede, at jeg skulle tage hende med til juleoptoget i dag. Total random og uromantisk. Ach. Svarede jeg lavet med et hårdt suk. Fordi romantik, det er ligesom et hummer og levende lys. Hallo, det er favoritsovs. Hallo, det er favoritsovs og levende lys, ikke? Min mor rettede sig op i sofaen og så forbløffet på mig. Virkelig? Sig mig, er du sikker på, at hun ikke bare kunne ønske venskab? Siden hun vil have... Hvad er det? Hvad har moren til gen der? Hvorfor vil moren til gang knip? Det er sådan helt... Jamen, hun ville være venner, når hun til noget. Hun kender dig ikke, ligesom mor gør. Nej. Vel. Alle de dumme piger, de fatter ikke noget, vel? Alle de dumme piger. Du bliver herhjemme ved mor, ikke? Min egen lille Norman Bates. Ja. Så. Sig mig, er du sikker på, at hun bare, ikke bare ønsker venskab, siden hun vil have, at du tager hende med til juleoptoget? Det er super romantisk, synes jeg. Ja, det synes jeg også. Det er som dejlig dag. Nej, Jan, vi er mærkelige. Ja, vi er mærkelige. Nej, vi er slet ikke sexede. Nej, vi er ikke sexede. Vi er slet ikke sexede og Justin Bieber. Jeg vil gerne. Jeg vil gerne være sexede. Jeg rystede på hovedet og trak på skulderen. Det ved jeg ikke. Måske hun bare har en forkærlighed for juleoptogs og sådan, svarede jeg med et svagt smil. Min mor smilede med et lille grin på og nikkede. Jeg er nu mere sikker på, at hun må være syg, hvis hun kun vil venskab med dig. Jeg mener, det er jo dig. Mor, hun må være syg. Ja. Hun var syg i hovedet. Hun var syg og dum. Hvis hun kunne være venskab med dig, jamen, har hun set dig? Har hun syg lækker? Set dig? Du er jo fucking lækker. Du havde en kæmpe pik, selv da du var barn. Ja. Den var... Vi kunne ikke skifte blæ på dig. Den var enorm. Vi kunne ikke finde blæer, der var stort. Du har gået med voksen blæ altid, fordi at din pik er så kæmpe fucking stor, ja. Justin. Det er ligesom øjenæbler, din krop har vokset op rundt om den. Ja. Den har bare været lige stor hele tiden. Ja. Kæmpe pik. Du fatter det ikke. Nej, jeg forstår det aldrig. Jeg kommer ikke til at være de andre så sidder sådan. Hvad fanden? Okay. Nej, men I fatter det ikke. Er der mere ristrød? I fatter det. I har sådan nogle små taberpikke. Min søn, han har kæmpe vinderpik. Er der nogen, der vil have det sidste røre, ikke? Prøv at skifte den bag. Nej, det er der ikke. Nej. Vi kan kun snakke om den der kæmpe. Vi kun snakke om hans kæmpe pik. Jeg er så vant til, at der er flere millioner af piger i hele verden, som så gerne vil date dig, netop fordi du er den, du er. Kan du ikke se det mystiske i denne Julie? Det var det, hun hed, ikke? Spurgte min mor bestemt. Åh, hun er klam nu også. Ja, hun er. Ja. Fordi det hun var er det, så... hun hed, ikke? Julie, det var det, hun hed, ikke? Hun lyder totalt forgettable. Ej, jeg kan heller ikke huske. Var det Juni, eller hvad var det, hun hed? Ja, Juni. Unicef. Jusi, eller... Jusi Adlerosen. Jeg kan ikke huske, hvad hun hed. Total herskerteknik. Ja, mega, ikke huske navnet. Mega herskerteknik. Ja. Hvad var det nu, du hed? Ja. Fuck dig, mand. Jeg nikkede med et smil. Jo, selvfølgelig kan jeg selv se det, mor. Men alligevel, så synes jeg også, der er noget særligt over hende. Så hvem ved, forklarede jeg med et skævt smil. Min mor nikkede med et lille smil. Okay. Du ved selvfølgelig bedst selv, baby, svarer min mor stille. Dring! Det er hende! Udbrød jeg pludselig. Var nervøs. Lad være med at se nederen ud. Min mor smilte og nikkede. Hey, prøv lige, lad være med superpik. Mor, slip min... Det er normal nu. Slip min kæmpe store pik. Hvad venter du på, baby? Jeg er fandme klamt, tak. Ja. Jeg kan ikke lide, at jeg siger det. Nej. Gå ud og opleve noget, svarede min mor bestemt. Gå ud og opleve noget. Jeg grinede svagt og sprang nærmest op. Gør dig selv spændende igen. Fra sofaen. Julies synsvinkel. Jeg må da indrømme, at jeg var ret spændt på i dag. Alt var indtil videre gået godt af, hvad jeg kunne fornemme af, men Justin skulle stå sin endelige prøve i dag. Ja, det var jeg nærmest sikker på. Jeg vidste ikke, hvad der var, der gjorde det, men hele situationen virkede en del kajtet, så jeg kunne ikke lade være med at bide mig nervøst i underlæben, da jeg sad og betragtede Justin stående henne ved kassen for at bestille varm kakao til os. Siden jeg var dukket op ved hans dør, og han havde åbnet, så synes jeg, at han opførte sig meget anderledes. Så meget anderledes, end da vi havde vores første møde, og jeg kunne ikke forstå helt hvorfor. Jeg kunne ikke lade være med at smile stort, da han vendte sig omkring og kom gående hen mod mig, balancerende med to kopper
rygende varm kakao. Det er the good shit. Det er godt, det der. Han stillede den ene foran mig, den anden ved hans plads. Jeg fniste og skulle til at tage en tår, så han tog ikke dem begge to. Nej. Skal du ikke have noget? Skal du ikke have noget? Nej. Jeg skal have to kakao. Jeg skal have to varme kakao. Han stillede den ene foran mig, den anden ved hans plads. Jeg fniste og skulle til at tage en tår af den. Vent! Udbrød han med et ret smadret smil, og han satte sig på sin plads, og han trak ud i sin læderjakke i den ene side og fumlede i lommen, da han trak en lille pose med hvide små dimser i. Jeg smilte overrasket over det. Er det skumfiduser? Udbrød jeg med iver i stemmen, mens jeg klappede lidt af glæde. Ja, det kan man godt sige. Er det skumfiduser? Ja, det er slags. Justin grinte og nikkede, og han proppede en lille håndfuld ned i min kop og his i hans egen. Han er sandt godt nok. En penny pincher. Ja. Sådan skumfiduser med hjemmefra. Skal der flødeskum og skumfidus i? Koster det ekstra? Ja, det koster $1 ekstra, hvis du skal... Ja, det koster skumfidus i. Nå, men så nej tak. Man skal aldrig købe skumfiduser i kakaobutikken. Det er sådan, de snyder dig. Deres penge. Det er der, de tjener deres penge. Jamen, de skal da også tjene penge, Justin. Ja, men det er der, de snyder dig. Ja, det er der, de tjener deres penge. Så rigtig mange penge. Ja, de har syg avance på det der. Prøv at se hende her, den gamle dame her. Når hun går herfra, så kører hun væk ind fra Ferrari. Ja. Det kan du da også. Hvem er du? Hvem er du overhovedet? Gå væk. Ja. Altså, gå langt væk. Skal du ikke fortælle mig et eller andet om at tjene? Hvem er du? Gå væk. Hvem er du? Gå væk, mand. Gå der væk. Prøv lige, Khalil, hvem er hende her? Justin grinte og nikkede, han proppede en lille håndfuld ned i min kop og hans egen. Han lagde posen på bordet med de resterende skumfiduser og greb fat i koppen. Det samme gjorde jeg. Skål, smukke, sagde han stille med et vildt semerende smil. Jeg kunne ikke lade være med at røde med svagt over det. Synes du virkelig, at jeg er smuk? Spurgte jeg forbløffet. Justin blinkede med øjet med et smil. Ja da, ellers vil jeg ikke sige den slags, vel? Svarede han med et lille grin. Jeg fniste og nikkede. Jamen tak da, svarede jeg frejdigt. Justin grinte svagt med et skævt smil og nikkende. Så lidt da, svarede han med et smil, som jeg ikke ligefrem synes virkede helhjertet. Weird, så er der drama. Jeg tog en forsigtig tår af min kakao, og det samme gjorde han. Han sad og flakkede lettere med blikket i caféen. Jeg kunne føle det. Der var noget galt. Helt sikkert hans kæreste sover. Jeg sukkede svagt over, at jeg nok ikke ligefrem kunne hjælpe ham overhovedet med de kæreste sover, for det var tydeligt, at han savnede hende Selina. En idé kom ind i mit hoved, og jeg synes faktisk, den var genial. Selvfølgelig. Svaret var Selina. Jeg skulle bare sørge for at bringe Justin og Selina sammen igen. Så var jeg sikker på, at han ville finde juleglæden igen, og samtidig ville det fryde mig, at jeg havde hjulpet ham med at finde hans store kærlighed igen. Okay, det er en alternativ fanfiction-vinkel. Det er det virkelig. Den har vi ikke helt set vildt. Før. Den Nej, har vi ikke set aldrig før. Set før. Det, jeg var sådan, okay. Ja, det er spændende. Ja, præcis. Også fordi, at... Indtil hun finder ud af, at Selina er en fucking bitch. Ja, præcis, det er nemlig det. Og hvad hedder det? Så skal han jo så slet hans korttidshukommelse igen. Fordi nu har han jo gjort sig selv, ham interesseret i juli. Ja. Så det er på en måde en dårlig plan, fordi det er allerede gået meget skævt. Justin, det sidste, han kan huske, det er, at det er sådan slut november, og så lige så står han bare i juleaften. Ja. Hvad fanden i hele? Ej, godmorgen. Hej, Selina. Ej, hvor dejligt at se dig. Nu er vi kærester. Det er en god plan, tænkte jeg med et stort og spændt smil. Justin begyndte at grine svagt. Hvad smiler du sådan over, smukke? Spurgte han lige ud. Jeg rødmede igen over hans tiltale. Jeg grinte svagt. Du behøver altså ikke kalde mig smukke hver gang. Jeg hedder altså Julie, og det er ikke, fordi jeg ikke kan lide at blive kaldt smuk, for det kan jeg bestemt. Men altså, når jeg nu har et navn, hvis du forstår, fniste jeg. Justins smil blegnede, og han nikkede med et ansigtsudtryk, der sagde alt. Han var virkelig ulykkelig og savnede helt sikkert Selina. Selina, står der. Hvis det er for, hun griner det der med, at hun bliver ved med at lukke. Hun bliver ved med at lukke ham ned. Ja. Og så hver eneste gang, han er sådan, okay. Hun gider bare ikke at snakke, så hun bare sådan, ej, hvor er han kæreste sovramt. Ja. Så du ved. Det er fordi, du fucking hele tiden lukker ham. Det er fordi, du hele tiden lukker den. Fuck, hvor jeg havde ondt af ham. Jeg lagde min ene hånd over hans venstre på bordet, og han fandt straks mit blik på ham. Du skal ikke være ked af det, Justin. Vi skal nok få en tilbage til dig, forklarede jeg lavt med et medfølende smil. Justin sørmodig ansigtstryk ændrede sig markant. Undskyld hvad? Nu er jeg helt lost, udbrød han med et sarkastisk kort grin. Jeg fjernede min hånd fra hans og smilte undskyldende til ham. Undskyld, det vedkommer selvfølgelig ikke mig, men jeg kan virkelig ikke lide at se, at du er så ulykkelig, Justin, forklarede med et lille smil. Justin lignede nu en, der havde set et spøgelse, inden han lænede sig frem over bordet og så indgående på mig. Nu spørger jeg lige ud, Julie. Kan du lide mig eller ej? Jeg sang en klum og så undskyldende på ham. Lig dig? Hvad mener du, Justin? Jeg holder virkelig meget af dig. Vi er jo venner, ikke? Svarede med et lille undskyldende smil. Ja,
Det er tidligt. Ja. Det er tidligt at kalde den på en eller anden måde. Jeg synes også, det er uhyggeligt. Vi er bedste venner. Udover at de, hvad hedder det, er hun ikke, altså de er jo ikke venner for det første. Nej. Og for det andet, så er det jo også, at det der med, at han er slået med Selina, er noget, hun kun ved, fordi at hun stalker ham, ja, præcis. Og så derfor så har de ikke snakket om det hovedet, og så lige pludselig siger hun bare, ej, du er ked af det, fordi hun er væk, ikke? Så du ved, der springer hun 38.000 ved over. Ikke? Det er meget uhyggeligt. Du tænker på hende? Ja, ja, det er det. Ej, men jeg gider slet ikke at date dig, fordi du aldrig sådan kunne komme derover, helst hun er så men det kan også være, at hun bare sådan mener sådan helt det der sådan helt ophøjet version af. Ja. Det er hende, du tænker på. Ja, men, du tænker på hende. Ja, ja, og så er hende, det lige meget, hvem det er specifikt. Ja, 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 men man kan bare se på manden. Man kan bare se på manden. Du tænker på hende. Ja. Julie lænede sig tilbage i stolen og fjernede sit blik fra mig. Hvor har jeg bevares? Jeg spilder alle mine kræfter på en pige, der bare vil være venner, fløjte opgivende ud af ham, inden han så hen på mig igen. Jeg smilte undskyldende til ham. Er venner da ikke godt nok? Spurgte jeg forsigtigt. Justin svarede ikke at rejse pludselig. Undskyld mig, svarede han lavt og gik lige pludselig. Jeg betragtede ham målløs, at han gik ud af caféen og ud mod hans holdende bil på parkeringspladsen. Jeg rejste mig straks og løb ud efter ham. Den holder tændt. Ja, ja, den er i gang, der er så åben. Men mindre du har tænkt dig at putte bolle foran det der venner, så... ja, så kan du fandme en anden sup på. Undskyld, Justin, jeg mente ikke sådan, råbte jeg, men Justin lukkede munden på mig ved at køre væk fra mig. Jeg stod og betragtede ham forsvinden ud af horisonten. Jeg havde ødelagt alt. Havde jeg virkelig fejlvurderet ham? Husk at følge Sløjtlæsnings biberhjul på Podimo. Følg også endelig Sløjtlæsning på Instagram, hvor du kan åbne en daglig julekalenderlåge. Tusind tak, fordi du lyttede med, og glædelig biberhjul.